Ja, det hele starter jo med Christian den 4., som i 1641 tager initiativ til, at man opfører en by for søetatens bådsmænd, altså søfolkene fra Orlogsflåden. På mange måder var Nyboder forud for sin tid på den måde forstået, at man havde samling på en hel virksomheds arbejdskraft. Velkommen til vores syvende sikkerhedsmøde her den 17. februar. Førstehjælp, der er ikke nogen kommentarer til det. Så er der trafik og adgangsforhold. Der har bygningstjenesten nu indgået en kontrakt. Og dagen efter den kontrakt den var indgået, så fik jeg en nedslående mail fra Lene, at nu havde der været indbrud på byggepladsen, og alle kablerne var forsvundet. Så man ligesom havde åbenbart opfattet, at der måtte være noget meget interessant inden for hegnet. Ja, de har lige tømt containeren lad igen herude. Det vil sige, at de bryder dørene op? Er det det, du oplyser? Ja, altså det har jeg også. Men det er jo ikke godt, at vi har en dør stående åben ind. Alle de andre, der står der byggeplads, adgang forbudt. Her der er der bare en grøn dør, hvor børn kan gå direkte ind. Der er ikke engang et advarselsskilt på. Det må vi lige have gjort bedre. Altså at få melding om, at vi har smadret en rud. Jamen, ja, selvfølgelig gør vi det. Men, altså kan man sige, at i nedbrudningsfasen, der er de virkelig ikke så dyrbare ting, der går og stjæler. Men altså, når vi kommer til hovedentreprisen, ikke, så kunne vi jo sikre sig ved altid at have skodderen lukket. Så er det vel ikke andet end at lade en mand blive dernede, og så tage dem på fast gerning med et fotografiapparat. Nemlig kan da fotografere dem, og så kan man da overdrage til politiet. Vi er forpligtet til at holde reglerne alle sammen, sådan er det bare. Altså det hele drejer sig om, at hvad der hedder, vi prøver at få det til at fungere hen, på grund af, at der er svamp på enden. Og så vores arbejde er at gøre, at vi kan få det til at fungere. Nu er det på grund af det svamp, så skal vi have de her udstyr på, som vi har på her. Men altså jeg kan godt lide at arbejde, synes det er fedt at gå til den og svede og gå amok og sådan nogle ting. Så det er sgu meget grinere. Jeg synes, han er sejt, det skider du. Jeg synes, han er sejt. Stemningen på pladsen, den er rigtig god. Det er noget af det mest positive ved at komme på arbejde, synes jeg. Altså, fordi vi kender hinanden rundt for diverse pladser. Altså, så har man været derude med en et år og for et års tid siden. Og sådan, og vi er jo udlejningsfolk for et firma, og så kalder de sig bare på os. Og så hvis du er ledig, så kommer du ud. Men det er en rigtig fed stemning, og alle har det godt med hinanden. Morten! Er vi klar på en præsending mere? Jeg kunne godt tage en mere, men det er ikke sikkert, at vi kan nå at fastgøre alle tre. Nej. Vores funktion her, vi skal dække taget af med præsendinger uden på teglene, fordi man har en formodning om, at de gamle tegl, de er ikke tætte. Det vil sige fygesne, regn, slagregn og deslige. Det kommer ind under, og det vil man ikke have for ledelsens side. Og der har man så valgt at simpelthen lægge præsendinger på og dække af for det. Så det intakte loft og deslige derinde, det er tørt.